Goddag og velkommen til Meier Aalborg TV. Mit navn er Chakalen, og vi skal i dag ud og besøge nogle af Aalborgs mest kulte og legendariske restaurationer. Vi skal på Fontænen, så skal vi på Mallorca Bar, og så skal vi på Gøjlerbåden. Og jeg synes lige, vi skal starte herinde på Fontænen og få os et ordentligt herremåltid. Det er en af mine personlige favoritgrillbarer i hele byen. Jeg har fået mester her til at servere en af hofretterne for os, hvilket er en bøfsandwich. Og den er virkelig, virkelig legendarisk. Men mester, er det ikke rigtigt, at traditionen herinde på Fontænen, det er, at inden man skal have noget, så starter man altid med en ristet hotdog med det hele? En venter. Jamen sådan en tager vi. Og her har vi så en ristet hotdog med det hele. En venter, som den også bliver kaldt herinde. Der er ingen i hele byen, der kan lave lige så god hotdog som Fontænen. Det kan jeg lige godt sige. Så kan de stikke deres gourmet hotdog op. Pis og lort op, hvor solen ikke skinner. Det her, det er the real shit. Jeg står her sammen med ejer af Fontænen, Kent og Kent. Kan du ikke sætte os lidt ind i, hvad Fontænen det er for noget? Det startede sådan med at også være kafeterieagtigt. Så i 80'erne, så var der noget vejarbejde udenfor. Og så fordi de ikke så havde så mange kunder, så satte de priserne ned til halv pris. Og det var der pølsekrigen startede, der hvor det så var der stod for mig. Pølsekrigen? Det er okay, kan du fortælle lidt om den? Der var her, og så var der over i Nørre Sundby, hvor de kørte krig mod hinanden, hvor de solgte hotdogs til 5 kroner. Faktisk så var det her, det var den grillvej i hele Danmark, hvor det blev solgt helt hotdogs. Jeg ved du hvad, Kent? Jeg prøver lige at smage den her. Jeg har jo smagt den før, men seerne skal også lige have lov til at smage igennem kameraet. Ingen bøfsandwich uden kok, jo. Tusind tak for det, mester. I lige måde, vi ses snart igen. Hej, vi går ud og får nogle bajer nu. Så er vi på Mallorca Bar, og det er jo et af byens allermest legendariske værtshus overhovedet. Det er et værtshus, hvor alle mulige godtfolk kommer, og så er det også stedet, hvor OB supportere ynder at komme ind og få en lille skid på inden kampene på stadion. Så det er et sted, jeg er rigtig glad for, og jeg synes, vi skal gå ind og få en lille øl og en lille sludder. Kom. Så er vi i baren. Kan du fortælle mig, hvad er den mest populære drik herinde på Mallorca Bar? Hvad er det, I serverer allermest? Det er nok en 7-års Havana Club. En 7-års Havana Club. Skål, Hanne. Skal man drikke den i en, eller knækker du den over? Man nipper til den, okay. Ikke værst, ikke værst. Jeg ved jo, det er et legendarisk sted. Jeg har kommet her meget igennem årene, men hvad er historien bag? Mallorca Bar var en bar, der startede op i Prinsensgade, som var i et hotel deroppe. Og så blev den cirka for, jeg mener det er 25 år siden, så blev den flyttet hernede på John F. Kennedys plads. Folk, der kommer hernede, altså hvad er det for nogle af dem? Det er både stamkunder, og så er det mange forskellige mennesker. Der kommer studerende, der kommer hjemløse, der kommer direktører, der kommer alt her. Skål, Hanne. Nu tager jeg resten. Lækker. Der er dart. Bang. Der er pool. Bang. Og så er der spilleautomater. Alt det, der skal være på et klassisk værtshus. Bang. Tusind tak for skænken. Nu er vi tager på Gøjlerbåden. Yes, vi ses. Hej. Og nu, mine damer og herrer, er vi nået til det sidste stop på ruten. Og det her, det er faktisk, måske i virkeligheden, det mest legendariske og mest kulte sted af dem alle sammen. Det er nemlig intet mindre end Gøjlerbåden. Og til jer, der ikke ved, hvad Gøjlerbåden er, så kan jeg lige hurtigt fortælle, at det her, det er faktisk Jyllands første diskotek overhovedet. Og så er det også Jyllands første stripklub. Det er fandme bogs. Jeg synes lige, vi skal gå ind en tur og se. I starten var det et sted for sømænd og fiskere, hvilket også giver ret god mening, når man tænker på navnet Gøjlerbåden. Men sidenhen er det faktisk også blevet lidt af et favoritsted for flere kendiser. Jeg kan blandt andet nævne Peter A.G. fra Gnags, der har også været hernede og optrædet for nylig. Det er et af hans favoritsteder, når han besøger Aalborg. Og Sten Jørgensen og Sort Sol elsker også at komme hernede. Og det har lidt at gøre med, at Gøjlerbåden det er så dejligt afslappende og low-key. Og det er et sted, hvor de her kendiser de kan få lidt privatliv og et pusterum for alt det autografræs og stress og jag, der ellers kan være inde på de fancy klubber i Jomfru Ane Gade. Så det her det er bare mere chilleren, og for at det ikke skal være løgn, så har jeg faktisk først selv optrådt hernede. Altså med rap. Ikke strip. I dag er der fortsat strip på Gøjlerbåden, men udover det, så bliver der også afholdt koncerter af alle mulige slags. Og jeg smutter lige op på første sal en tur. Gøjlerbåden er et dejligt og legendarisk sted, men det er også et sted, der har været udsat for rigtig meget hets.
Men man skal ikke altid tro på, hvad de siger i pressen. Så derfor skal jeg kun opfordre folk til at tage ned og danne deres egen mening. Hvis I tør.